Sammen og velkommen til. I dag så skal vi lave en Pokémon Go-videoen, og vi er i bilen igen. Og sidste gang, så havde jeg en udvikling. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Der er den. Og så havde jeg en udvikling af en Squirtle, og jeg udviklede en Squirtle på 492. Og så var det en Wartortle. Og den hedder Hydro Pump. Det var bare den bedste Wartortle. Jeg fik det på video. Kan jeg lige få en Pidgey, der jeg ikke. Og jeg skulle vise jer det der. Jeg har fået flere æg i dag. Og vi skal ned på volden. Nej, ikke ned på volden. Ned på slottet. Og kan der en horse i nærheden. Og jeg vil også gerne lige vise jer det her. Når jeg får en Krabby, så kan jeg fucking udvikle en Krabby til en Kingler. Så det var fedt. Hvis der kommer en Poke, som er god, og jeg er ikke en Poke. Prøv at tænke, hvis der kommer en har du ikke nogen pointe at købe noget for, Christian? Nej, der har han ikke. Har du ikke nogen pointe at købe noget for? Der er Pokestops hernede. Der er sådan 5 hernede. Kan der 5 Pokestops hernede. Der er et, hvis man kører lige ud her. Det er den der kirke Pokestop. Der er lort i nærheden. Der er kors igen. Der er en Polyruff, en Vapor og en Gavidus. Oh, der er en Raticate. Lige ind på den. Der er en Raticate. Det er et eller andet med 500 eller andet. Min, den er 613. Det er god. Ej, nu er den for langt. Lille finger. Den tager jeg altså ikke. Jeg har en højere Raticate lige her. Det er 762. Hvor må jeg gerne købe? Du må lige vente, så jeg kan se, hvad du laver, når vi kommer her på parkeringspladsen. Hvor mange ultraport har jeg? 4. Mange melting var magisk. Jeg skal have Raticate. Hvorfor? Kom, hvor meget CP har den? Prøv lige at gå ind på den. Se. 575, min er 613. Men jeg gider ikke hjælpe. Jeg gider altså ikke hjælpe. Nej, så bruger jeg min Poké. Men Pidgey, den gider. Hvor meget CP har den? 191, den tror jeg. Psyduck lige her. Boom.
Jeg bruger pokeball i starten. Christian, hvad er det, du siger, du skal? Den skal? Jeg det tror, at jeg kan flere pokeball. Må jeg så se, hvordan man gør? Jeg skal prøve at bare lige fange en sag. Okay. Så har jeg fik den. Og hvad gør man så, Christian? Det ved jeg, hvor man gør. Så går du ind i sjov. Jeg er på vej, når vi går og hedder jo til det. Kom lige ind og gå hjem. Ja, det ved jeg. Jeg skal jo ned og hente nogle brød her klokken halv. Jeg fik et æg. Mhm. Skal du ned og hente nogle brød her? Fordi så har I, I har en halv time. Så mødes vi her igen. Altså lige der. Ja. Mm. Som sidst. Så ja. Har I en halv time. Okay. Jeg skal lige se, hvad for et æg jeg fik. Jeg fik ikke nogen æg. Jeg fik en 10 km. Nej. Jeg fik ikke nogen æg. 5 km. Jeg fik ikke nogen æg. Du spiller Pokémon? Jo. Nå, så det var dem, der slår sig mod det der gym. Nu er jeg kun en to berry. Er det? Kun. Kan jeg en vandpyt? Der er ikke så gode Pokémon herovre. Det er ikke gode Pokémon herovre. Men mit æg, det er engang gået fedt. Okay, så lige nu der er vi på vej til gymmet. Ej, jeg skulle altså have taget jakke på. Jeg synes, det er lidt koldt. Det er lidt koldt. Jeg tror godt, at vi skulle komme i vandet. Har du tørt? Ja, okay, måske kan vi. Græn, skal vi sidde hernede på græsset, hvis det er godt? Græn, kan du ikke lige mærke, om det er godt? Okay, Græn, det er ikke godt, Græn. Det er ikke godt. Græn, der er mærkelig meget i nærheden. Tættest. Så, nu er det fandme gymbattle. Okay, så først så sætter jeg min... What the fuck? Okay. Og så sætter jeg min Magneton hen, og så en Jolteon. Og min Hypno. Og så min Vaporeon. Og så min Golbat, og så min Aerodactyl. Nej, Okay, jeg er klar. Jeg tror, jeg tager min Wartortle nummer 2. Og så min Hypno nummer 4. Skal vi tage starten? Ja. 3, 2, nu. Du, du. I kan bare høre det her. Hey. Ja, jeg går lige, vi har bare begge to mappen mig. Eller mappen sådan. Wow, hej for virkt. Den var god, den der. Wow, det er tæk. Åh, prøv at se, han har en Electrode. Yeah. Jolteon, den kommer til at flække den her. Yeah. Jolteon er god mod den her. Nej. Yes, vi fik den. Yeah. Oh, min Jolteon er ikke død endnu. Skal den bare dø? Døj! Bare dø. Kram, hvad er det, du har puttet ind? En Golok. Golok? Sygt. Den attacker mig ikke engang. Så nu døde jeg. Nu kommer Wartortle. Den skriver meget på dig. Så. Nu skal du bare dø. Nej, Wartortle nåede. Nu er der kun Hypno tilbage. Så, du er døde, mand. Ja, vi døde. Oh. Eller, ikke os, vi døde ikke. Men de døde. Så. Nu mangler vi kun én. Nu skal vi kun lige... Åh, oh, Krinter... Nej, der er ikke en slåbog i nærheden. Pis. Okay, Der er kun tre Pokémon, og vi er mig, der døde helt. Jeg går lige de her nede her. Så nu er jeg klar igen. Jeg går bare i gang. Oh my. Så.
Bum. Den her sidste gavedås, den er ret nem egentlig. Jeg bruger min mere knæde. Så. Hvordan? Uja! Ja! Ja! Nej! Min Jolsi er døde. Ja! Så! Så! Nu døde den! Nu er vi fandme tage det her gym ned. Det er sådan lidt lækkert. Kan jeg, hvorfor en putter du derinde? Jeg putter min bæbepulver derinde. Den der lyd. Dårl. Mit æg, det er registreret 200 meter, da vi bare sætter ned her. Jeg putter også min bæbepulver i øjnene. Collect. Bum. Okay. Som I kan se, krans 1000 vaporion, som jeg lige har power op, og så en anden vej, og så min vaporion. Så det er jo fedt. Nå, Christian. Skal vi gå videre? Lige nu, der sidder vi på sådan en her kanon her. Hjemmet blev ikke noget. Hjemmet er ikke blevet taget ned endda. Og så lige kommer en random en, som lige har puttet en til vaporion ind. Så der er tre Vaporeons lige nu. Min Pokémon er ikke død. Det er fandme dårligt. Det her er nok slutningen af video. Sige tak for at du med. Husk at like, subscribe, og så ses vi. Bye-bye. Så, jeg er klar til at skyde dig. Har I altid drømt om at kigge ind i en kanon? På grund af det har jeg. Oh my god.